skal man lige købe sådan en også, og det skal jo være en 10 kilo ej, for ellers så kan du ikke lave det der. Nej. Hvad? Det var det sidste skub til ministeren. Det er sidemarkering, det var. Jeg var bare glemt, og så jeg gik til lidt vin. Nå. Efter den holdt ikke. Vi bremser og bakker den allerede. Jeg sætter op under den her. Den kan rende, hvis du får den ude på altså vejen. Ja. Så altså, den går stærkt. Ja. Men hvad, det er ikke, så er det ikke en original motor, vel? Nej. Altså, det der kasse. Kasse? Kasse, ja. Ja, det er kraftigt med dyrt. Ja. Det er noget... Det er helt kvalitet. Selvfølgelig er de også fra Kina, men de står inden for deres kvalitet. Meget fed maling, der er lavet til den. Ja. Det ligner, han har så lagt noget, og så ligesom blæst. Ja. En anden effekt derinde. Og det er jo meget fedt, at vinduerne ikke er... Ja, black it out der. Ja. Ej, det er hyggeligt, når de er det.